Og det er nummer 10! Ja, men så og vi skal lave ulækker drink i dag. Ja, det kan en vi selv har fundet på. Ja. Og der skal man bruge æblejuice og ketchup og peber og sukker. Det er bare noget, vi prøver. Vi skal prøve det bare, og vi skal smage det. Ja. Jeg vender lige kameraet. Så har han æblejuice. En æblejuice lige fra Kiwi. Der skal ikke totalt meget æblejuice i det. Men det skal jo være noget, vi kan drikke. Okay, så skal jeg ketchup. Gå gang ketchup. Det er en snor. Jeg tror, det hele er klasse af det her. Sådan der. Vi kender min teske sammen. Vi skal tage rundt jo. Nej, bare have noget se det. Så skal vi bruge peber. Prøv lige. Se det. Det er æblejuice og ketchup. Og det vi skal drikke det her. Det forstår jeg ikke. Men så, det er god gang peber. Det er peber. Og så sukker. Så er det sukker. Tak du. Sådan der. Så er det bare med at røre rundt. Det er helt rundt. Det smager godt. Det er altså en 10 kilo i glas. Okay, prøv at se her. Og vi vender lige kameraet. Skål, Jon. Shit, det smager godt. Synes du? Ketchup, mand. Så skal jeg lige se, om jeg trækker. Og det kan du lige. Prøv det derhjemme. Det smager godt. Giv mig high five for det. Hvor langsomt.